Og tillykke med valget som formand i den nye LAK Varde Fanø. Arne, hvad bliver det for en opgave, du skal til nu? Tak for det. Jamen, det bliver en rigtig spændende opgave, vi skal til at i gang med. For det første så skal vi have indsendt de fornødne ansøgninger til ministeriet, så vi kan blive godkendt. Så skal vi have os konstitueret. Og så starter opgaverne med at få lavet en udviklingsstrategi, som jo skal dække et relativt stort geografisk område med Varde Fanø. Og så skal vi jo i en dialog med borgere, foreninger og erhverv på begge lokaliteter, altså både Fanø og Varde. Så min fornemmeste opgave her, eller bestyrelsens fornemmeste opgave her, bliver i den nærmeste fremtid at få skabt den dialog, som generalforsamlingen den har bakket op om. Den indstilling, vi kom med, vi skulle vælge 4-4, den er forpligtet, og det er en af bestyrelsens fornemmeste opgaver at få den levet ud i sin virkelighed og få lavet en udviklingsstrategi, så vi får gang i ansøgninger. Men det er jo dejligt, at hele den stiftede generalforsamling gik ind for de vedtægter, der var skrevet, som man skulle til at stoppe det her i aften. Men det er jo simpelthen den bedste løsning, I kunne komme til på, da I har haft de møder der. Jamen, der er flere ting, der har vægtet. Der er jo pengefordeling, og det er jo historikken i de to tidligere lakker, der har gjort, at vi på Kronøer, der er vi jo rimelig ligeværdige 1,9, tror vi, til Varde og 1,2 til Fanø, som har udgjort den pulje penge, vi skal have. Og så kan man snakke om geografi, men jeg er utrolig glad for, at generalforsamlingen valgte at sige, lad os nu lave en fordeling her, det hedder 4-4 plus de offentlige valgte på i alt tre. En for hver byråd og en for regionen. Arne, for lige over for borgerne her, hvornår slutter den gamle LAK Varde? Det er et rigtig godt spørgsmål, du stiller her. De to gamle lakker, LAK Fanø og LAK Varde, jamen vi er jo fortsat i arbejdstøjet, og det er vi indtil den 1.7.2015. Og der har vi vores koordinatorer til at tage sig af de administrative opgaver, der nu er forbundet med det. Så det er en stiftning, en aftensamling, der har været afholdt i aften, og det er så nu, den skal til at være arbejdstøjet, og nu skal vi så til at have sat vores personal og vores sekretariat sammen. Så det vil sige, sideløbende med de gamle lakker, der kører den nye nu også? Der kører den nye, ja. Den er oppe at køre her fra i aften. Ja. Endnu tillykke med valget, Arne. Tak.